lige prøve. Ja, ja. Jeg har en til tjæl, jeg kan bare lige prøve. Ja, jamen det er jeg. Vi har kun til en. Det var skide meget. Hvis der er nogen mur hen hos jer, så skal det nok komme. Er det fint? Jeg kan så godt blive varmen. Nå, det var jeg. Ja. Ja, ja.